Ja, vi står på Store Torv i Svendborg, hvor vi har gang i en arkæologisk undersøgelse, fordi hele torvet skal omlægges og renoveres. Så før det foregår, så laver vi en udgravning, som tillader, at der bliver installeret et springvand lige her på det her sted. Og det er det felt her, det ligger. Det er installationerne til springvandet. Og selve springvandet kommer så lidt bag ved billedet her, længere op mod Frue Kirke, som er den vej. Det er nord. Og nede i vores felt har vi fundet denne brolægning, som vi i første omgang tolker som en tidligere udgave af Torvestrædet, som løber i den her retning også i dag. Så det er den indledende tolkning af vores brolægning, det er, at det er en del af det middelalderlige Torvestræde.